Hvorfor rejser man sig op, når dommeren kommer ind? Retssag. Fordi dommeren kan lide det. Kan det nok godt, men det er faktisk at vise respekt for loven og respekt for fanden mod dig. Yes. Og det er et point, der er masser på udstilling. Grundlaget for vores demokrati, det er grundlaget for at behandle mennesker ens, og det er grundlaget for, at borgere ikke bliver udsat for overgreb af offentlige myndigheder i forhold til deres rettigheder. Det er der, hvor opfatter både der. I Danmark kan vi virkelig have holdt til det for vores retsvæsen. Det er meget tydeligt, der er ildsjæle ude i retterne, som hver eneste dag arbejder ved at kæmpe for at holde retsstaten i hævn, at vi er rigtig glade for i Danmark. Opmærksomhed om retsstaten, vil jeg sige, har aldrig været vigtigere. Så når vi kigger ud over vores egen næsetip, bare her i Europa, så er nogle af de udfordringer, som vi kan se med retsstaten i Polen og Ungarn, når der dommers uafhængighed i Polen, det er noget, der giver mig gode til hud, fordi retsstaten er ikke noget, man kan tage. Vi skal snakke på. Jeg synes, at man skal gå ind og prøve den her quiz, være lidt nysgerrig, prøve at blive klogere, og i særdeleshed huske, hvad er det for nogle rettigheder, man egentlig har. Det glemmer vi nogle gange, men det kan man lige blive mindet om i den her quiz. Hvad er et grundlovsforhør? En afhøring, hvor sigt spørges ind om sit kendskab til grundloven. Ej, det er vist mere en eksamenssituation. Yes! Stormester! Det må vi se, om I kan gøre lige så godt.